Der var travlhed på parkeringspladsen foran Kvickly i Ringkøbing Centers lørdag formiddag, og det var der en meget god grund til. Af en grøn grund, kan man vel sige. Vi har plantemarked. Det er den lokale havekreds, Ringkøbing Omegns havekreds, der holder plantemarked her i dag. Og vi har 21 plantesælgere fra nær og fjern, der er kommet, og det er altid dejligt med en snak med gode havemennesker. Og de er altid interesseret i en god snak. Du siger, at havemennesker, de er aldrig sure. Nej, det føler jeg faktisk, ja. Hvorfor er det sådan? Jamen, jeg tror, det er lidt af en terapi at have med planter at gøre. Også det der med, at jamen, man laver motion på recepter og havearbejde, så siger de også, der er meget afstressende. Så jeg tror, det er sådan en eller anden ting. Selvom du har haft en lang arbejdsdag, hvis du bare går ud i haven, jamen, så kobler du af.